Nu kan lukke. Ja, nu kan musik lukke mig. Jeg skal ikke godt ud og sætte banken. Hvad er det? Den klipper. Tag lige det skæld. Det er da nej, lad mig ikke op. Det skal være helt godt. Ja, det er klart. Det skal så er det færdigt, vi har. Først er din tur bagefter. Det er vi over mulighed, det der. Ja, jeg må ikke sige vold. Hold kæft, det er godt. Hold kæft, du er smuk, Mulle. Nej, prøv lige tage det ene død bare. Ja, vi tager det ene død. Nej, det er nej. Vi kunne sige, at vi vender noget på savværket. Det er helt rigtig godt. Ja, Mulle, det er kraftigt. Hold kæft, du bliver fræk, Mulle. Du bliver så fræk, eller? Måske lidt, Mulle. Det er ikke hårdt nok. Du bliver en ny karl. Film. Nej. Mulle, du bliver skudt i hovedet. Hold for hånden. Hold i hovedet. Har du været i krig? Ja. Hold for hånden. Så stopper du. Så er vi færdige. Jeg kom til ikke mere at stoppe. Mulle, nu er vi tørre. Er I klar, Rasmus? Ej, få et tændt over. Nej, det er fint nu, Nej, vi slår jer skæg. Ja, det er fint nu. Få en tage jer skæg. Jeg har det langt med. Prøv at holde langt med ind. Prøv at lade den bag. Du er smuk, Mulle. Du skal tage det mod store nu. Og jeg er ikke fordi det lyser. Det kan lyse. Det skal vi ikke få din navn. Øj! Det ved jeg godt. Kan vi over det der Mulle? Mulle, jeg er sammen skål. Mulle, er det koldt? Kan der lyse på telefonen? Kan der lyse på telefonen? Vi skal lige have overtaget også. Ja. Nejlen skal lade. Hvad så her? Nejlen skal lade. Der kommer det. Lys! Det er så særligt ikke lagt det er så særligt ikke dumt. Jeg laver lidt i hjemme. Tak for lidt i hjemme. Hvor er vi klædt den her? Sådan er ikke. Ej, det var så stille. Ej, det er meget muligt, Jan. Det er stejligt død. Det gør ondt. Det gør ondt. Er det turen? Du sidder stille nu. Det er meget det klip. Prøv at lade trutmund. Prøv lige kysse. Jamen, den er helt nede nu. Nej! Tjøster. Jeg vil ikke. Hold kæft, du vil. Prøv lige kigge. Prøv at kigge almindeligt. Ikke klip kortere. Det er den nye snæle. Helt nede da. Jamen, den kan jo ikke klippe kortere. The snail is dead. Vi kan jo barbere den uden med vandet. Det er det spændende. Altså, ja, men altså en barber sådan en. Ikke tage med her. Du tænker nu. Vi kan have en pose. Det skal dælles. Hvor er det sådan der, sådan you want pizza. Det er fint. Han er færdig nu. Du skal bare sætte stille smule på fælden. Og du hedder Skinhead John nu. Skinhead 3. Hold kæft, mand, det ser fedt ud, det der Mulle. Og hun er nede på mødefærdig for en chok. Heller, han har nu. Nej, det kan ikke. Nej, under den væk. Vi tager bød. Du mangler. Hvor møller han, han går så drikke det. Og mere! Ja! I kålrav, det her. Jeg tænder lidt på det. Jamen, du mangler nakken. Kærbryn! Jamen, det her. Ikke for meget, som hun så er. Jeg får noget vent. Prøv at tage bryn. Få det vent. Jeg må lige en gang, når det klipper øret. Få det vent. Ebbe, du mangler. Ja, men det er jo ikke noget, jeg er jo ikke færdig, vel? Det er jo et marktrip. Hold kæft, du er smuk nu, Mulle. Hvad siger mor ikke, når du kommer hjem? Hvad fanden, det er for Johnny Hansen. Fuldstændig, jeg vil sige, det der ser helt klart bedre ud. Det er fandme de tøfting, det der. Det er Johnny Hansen. Ja, han er verdensmester, hold det op. Han er. Jeg tror, det er mange, der tager. Ja. Nej, det er bil. Stop. Nej, han skal være helt væk. Han skal være helt skadet. Jeg skal bare lige sidde sådan. Hold kæft, en frækkert.
Det er ikke en fyr. Næste gang så er begge muldene. Det kan sgu ikke tage. Rulle ned. Du må lige have. Næste gang i morgen. Det er brød, vi skal. Eller hvad det er. Hele holdet i Kronhavn er det. Ja, helt ærligt skal vi alle sammen. Helt ærligt skal vi alle sammen i Kronhavn. Kom nu. YouTube! Kom med YouTube. Kom med løb. Kom med løb. Hvad med G.I. Jane, prøv lige tilbage. Hvad skal den hedde på YouTube? Det er Morten Olsen, der bliver Kronhavn. Nu mangler jeg så sjæl. Jeg tror ikke, du får mere at snegle. Nej, ikke. Hvad med bokseren? Vi tager maven bag efter mig. Der er ryggen nu. Nej, det bliver bare meget. Kig, Mulle. Nej, overlæben skal lige ud. Overlæben. Nej, overlæben. Overlæben. Har du ikke bil i? Hvad har du gang i? Nej. Au. Det bedste af min hakken, vi har holdt bøger et eller andet. Det er hun laver bøger. Det er. Vi sætter sgu lære nu næste gang. Ja, det er rigtigt. Muligheden skal bare penge sammen nu. Ja, det er fint. Tog ned med bukser, skal give ham stolten. Prøv lige lys. Fuck, det ser godt ud. Jamen, hvor er vi mange lille underligt. Mr. Peter! Jeg siger, der mangler ikke her. Jeg ved ikke, hun får en chok, når du kommer hjem. Hvad er det så? Du skal tage røvhullet også. Jeg er klar. Ja, jeg kan sige, at så vil han prøve, så vil han tur.